Jeg skal lige se min mikrofon slå til. Så. Nå, kære venner, velkommen. Jeg har slået alle, eller også har mødet slået alle mikrofoner fra. Dem vil jeg gerne have slået til på et tidspunkt, men det haster ikke. Så jeg tror stille og roligt, vi sætter i gang. Jeg kan se, der er godt 80, der har meldt sig til mødet her. Og der er 50 deltagere, så jeg synes bare, vi starter stille og roligt. Jeg har slået optagelse til,
så folk de kan se det bagefter. Så lad os prøve at se. Om ikke vi kan få det her til at fylde lidt mere. Det jeg ville gøre, det var at prøve at forklare, hvordan de her nye jagtprøver de ser ud, og hvad det betyder i praksis for hundeførerne. Og hvis ganske kort vi lige skal prøve at riste op, så er det jo et proces, der egentlig har taget ret lang tid. Vi startede med at snakke om det her i november 21 i SJD i den kontinentale gruppe. Og vi startede bredt og bad klubberne om at komme med ønsker til nye prøveregler. Og klubberne spurgte deres medlemmer. Og vi fik feedback på, hvad der blev ønsket. Og i den kontinentale gruppe blev vi enige om, hvad vej vi gerne ville køre. Vi fik nedsat en arbejdsgruppe af erfarne mennesker i 23. Og den kom med et godt oplæg. Og det godkendte de kontinentale klubber i 24. Og så tog vi og dannede en ny gruppe. Vi tog et par stykker, som var med i den første gruppe. Vi satte et par medlemmer af dommerudvalget ind. Og vi tog den kontinentale gruppe, står der her, men vi tog 2 formænd fra raceklubberne og tog med i mødet. Der er blevet skrevet en del, holdt en del møder, og reglerne er så blevet godkendt af de kontinentale klubber og SJD i efteråret 25, og DKK har godkendt reglerne i 26. Og hvad er så det nye, det store nye? Ja, noget af det er, at ungdomsklassen, der er mulighed for at gå med hunden til den er 36 måneder gammel. Og det er jo noget, man selv bestemmer langt hen ad vejen. Men mange, som står med deres første hund, kommer ofte for sent i gang. Og de kan have glæde af, at de kan deltage i ungdomsklassen indtil hunden den er 36 måneder gammel. Det nye er også, at det er nu mulighed for at gå i alle slags jagtterrænger. Før var det stort set kun mulighed for at gå på marker, som vi snakkede om, altså markprøver. Og ofte var det jo store åbne marker, uden den store dækning til vildtet, hvor man skulle være heldig at finde dem i kant eller andre steder. Der er mulighed for solosøg, det ser vi mere på, men muligheden for solosøg er mere som en undtagelse, hvis det ikke kan lade sig gøre at gå i parsøg. Og vi kommer mere ind på det, men det er mere undtagelsen end reglen. Det nye er også, at vi nu tager situationer for al jagtbar vildt op, hvor det før kun var for fasan, agerhøne og skovsnep. Og vi skal så også til at vende os til, at vi giver eller får point, i stedet for at få en stor skrevet kritik. Og resten er stort set som før. Hvor finder man reglerne hen? Ja, man kan finde dem på sjid.dk, altså SJD's hjemmeside. Og der er op for oven i billedet, ligger der en bjælke, hvor der står fælles markprøveregler som den ene, og så står der jagtprøver som den anden. Og jeg har egentlig tænkt mig at gribe det sådan an, at vi vil se på reglerne, som de nogle gange er vedtaget. Og når vi engang kommer til, at jeg får lukket op for det her med spørgsmål, så stil spørgsmål til reglerne, som er vedtaget. I aften er der jo ingen grund til at gå i diskussion om reglerne er gode eller dårlige eller noget som helst andet. Det er forståelsen af reglerne, vi går ind og diskuterer. Og på trods af, at vi har testet meget, så regner vi med, at der vil blive fundet fejl undervejs.
Og nogen vil der være behov for at rette med det samme, og andre, når vi ser på reglerne efter et par år. Så det er den foreløbige plan. Yes. Lad os prøve at se. Reglerne her er ikke fælles markprøveregler. Det er regler for kontinentale stående hunde. Og de regler her, de gælder ungdomsklasse, de gælder åben klasse og brugsklasse. Og vi tager udgangspunkt i den jagt, de fleste af os vil kunne drive i dag med stående hunde. Vi gør det på alt jagtbar vildt. Og egentlig er hele rammen, som vi har beskrevet her, den gælder for åben klasse. Og så har vi tilføjet UK og BK ude til venstre, og så skriver vi et eller andet. Og der har vi enten noget, der gælder for en specifik klasse, eller nogle undtagelser, som gælder for en specifik klasse. Det prøver vi at se på, når vi kommer lidt længere ned. Nyt er også, at sø, fart, stil og stand, det tager hensyn til racernes egenart. Altså er racespecifik. Den del er vi ikke færdige med. Vi skal faktisk have møde i gruppen i morgen, om de ønsker klubberne har indgivet det, om hvordan de enkelte racer skal behandles. Hunde, som er fyldt 10 måneder, de kan stille på markprøve. Eller, ja, markprøve, nu skal jeg lade være. De kan stille på jagtprøve. Og det er sådan, at hunde, der har 3 første præmier, kan ikke mere starte i klassen. Altså har man 3 første præmier i ungdomsklasse, så er man nødt til at starte hunden i åben klasse. Og har man 3 i åben klasse, så kan man ikke starte der mere, men man kan fortsat starte i for eksempel brugsklasse, hvis ellers man er kvalificeret til det. Igen indtil man når 3 første præmier. Men der er mulighed for, at man kan starte på en specialklubs forårsmarkprøve, hvis ellers klubben har skrevet i indbydelsen, at hunde, der har mere end 3 første præmier, de kan starte. Og det er ofte, man gør det for at trække medlemmerne til. Og så ved vi jo, at hunde, der skal i vinderklasse, de skal have 2 første præmier. Og nu er det jo sådan, at man kan få for alt vildt, men vi kræver for, at man kan komme i vinderklasse, at den ene af de her første præmier, det skal være for fasan, agerhøne eller skovsnæb. Enten i åben klasse eller brugsklasse. Og hvis nu man har fået for hare hele vejen igennem, det kunne godt lade sig gøre, så har man altså mulighed for at fortsætte, indtil man har kvalificeret sig til vinderklasse. Så siger vi, at helhedsindtrykket skal være bestemmende for resultatet. Og det er jo fordi, at man skal se på alle de slip, hunden har været ude i, og så danner man sig et indtryk af, hvad havner det her på. Og tilfældigt begået fejl skal ikke tillægges alt for stor betydning for, hvordan det her det ender med helhedsindtrykket. Og vi har vedtaget, at inden for de første par slag i hver slip, så skal tilfældigt begået fejl ikke tælle negativt. Det vil sige, hvis hunden den bruser ud i for eksempel et parhøns, agerhøns, her i første slip, i første slag til højre, jamen så er det ærgerligt, men hunden lastes ikke for det. Men benytter den sig af chancen til at løbe efter dem, altså det vi kalder at prelle, ja, så er det jo altså en prælning, vi snakker om, og det er jo så ikke længere tilfældigt begået fejl. Og så har vi skrevet ungdomsklasse, UK, det er ungdomsklasse, og det er hunde, der ikke er fyldt 36 måneder. Og der er stort set ikke ændret noget i beskrivelsen. Det vi ønsker at se, det er en hund, der har lyst til, en ung hund, der kan have lyst til at gå på jagt, og er sprængfyldt med energi. Og derfor så er der selvfølgelig mulighed for at se bort fra brist, dressur og vildtbehandling. I brugsklasse gælder de regler, der
galt fortsat, at hunden skal bestå slæbe- og apporteringsprøven, og den gælder et par år, som den altid har gjort, og så kan den herefter, eller skal herefter fornyes, hvis man fortsat ønsker at gå i brugsklasse. Anden gang, eller den ene gang, kan man så erstatte slæbe- og apporteringsprøve med en udvidet apporteringsprøve, og det kan enten være SJD's, eller det kan være Danmarks Jægerforbunds, eller man kan bestå Danmarks Mønsterdykkerklubbens apporteringsprøve. De kontinentale, altså udenlandske hunde, kan også deltage, hvis ellers de har bestået en prøve, som svarer til de danske prøver, altså i brugsklasse. Og som før, så er det hundeføreren, der er jægeren. Og det vil sige, at det er hundeføreren, der skal holde sig tæt på sin hund og følge med den, hvis hunden avancerer, når hunden avancerer frem i terræn, så man holder den der jagtbare afstand. Men det er dommeren, der skyder, og dommeren skal kunne overskue situationen, også ligesom før. Og i brugsklasse, der har vi jo en rigtig skytte med, så det er skytten, der er jægeren her. Og bedømmelsesgrundlaget, nu begynder vi at snakke lidt om, hvad gør vi så? Jamen det er samtlige jagtbare vildarter, situationer for det, vi kigger på. Og vi har delt prøven op i discipliner, og dem giver vi karakterer. Og det er lidt ligesom de fleste er vant til, hvis man deltager på en udvidet rapporteringsprøve, at der er delt op i forskellige discipliner, som man så kan give karakterer. Eller på fuldbrugsprøven, hvis man skal jævnføre med noget, eller en del kender i forvejen. Og der har vi mulighed for at give fra 0 til 4 i karakterer. Og 4 giver vi for det, der helt lever op til reglernes krav. Og det er jo det, vi allerhelst vil se. Og 3, ja, der er kun ganske få mangler. Og 2, ja, der er lidt flere mangler, end der er i 3'eren, og sådan er det med 1'eren. Det er meget mangelfuldt. Og 0, det kan vi ikke rigtig bruge til noget som helst. Streg kan vi også give i en disciplin, som vi snakker om. Hvis for eksempel hunden ikke har mulighed for at blive afprøvet i det, eller ikke simpelthen har været i en situation. For eksempel hvis den ikke har haft stand, og ikke har haft chance for at høre en fasan og skovsnæppe, jamen, så kan den få et minus. Noget nyt er, at vi i løbet af dagen, så ser vi på, hvordan hunden den opfører sig, når den både er i line, og når den er sammen med andre. Og den kan være rolig eller selvsikker, den kan være lidt urolig, den kan være usikker, meget usikker, og den kan pipe. Men det er bare en bedømmelse, som ikke har nogen som helst indflydelse på præmieringen. Men det er jo en del af det, vi ønsker at se i avlen, og derfor kan det have værdi for dem, der ønsker at parre med sådan en hund. Så kommer vi til de enkelte discipliner, og den første, det er søg. Og jeg vil lige sige, at det her det er bygget op på samme rækkefølge som det pointskema, vi kommer til at se på senere. Men søg, der også som i forud, det er, at hunden den skal søge i modvind. Og det skal gerne være energisk og udholdende og arealdækkende. Og hunden skal udnytte vind og terræn i en passende fart. Og så er det her sådan, at fasan, ære, høne og skovsnæb, det er ligesom de allerhøjeste, eller dem vi lægger allermest vægt på. Og det er sådan, at hvis man forbigår dem, fasan, ære, høne og skovsnæb, så falder karakteren altså. Mens andet vildt ikke er karakternedsættende. Og vi skriver her, at det
korrekt anlagte sø, det bør vægtes højt. Og en hund, som ikke har et korrekt anlagt sø, altså et utilstrækkeligt sø, det kan være åbent eller lagt bag førerne. Hunden kan vende forkert på vinden, altså bagud, eller stiksø. Jamen så falder man altså lidt i karakter. Og nu er det så slået fast, at en hund, som ikke har et ordentligt sø, kan ikke få en førstpræmie, uanset hvor mange situationer den havde. Og det minder egentlig om det, som var før. Nu er det bare skrevet på en lidt anden måde. Og her er det her solosø, som vi snakkede om. Så som udgangspunkt, så snakker vi parsø. Men vi kan komme til noget terræn, og nu går vi jo i alt muligt jagtterræn. Det kan være mose, det kan være høje vækster, det kan for eksempel være en blomsterbrak, hvor man kun kan se en hund ad gangen, og så kan dommeren sige, jamen vær venlig og koble Fido, så ser vi Kudu i stedet for. Og så ser vi Kudu først, hvordan den kommer igennem, og dommeren har mulighed for at jagttage hunden. Og bagefter er der mulighed for, at den anden hund måske kommer i enkelt sø, eller en helt tredje hund. Og hvis føreren den ønsker det, så må hunden bære klokke, så vi kan finde den igen. Og da det er en undtagelse, så gælder det også, at en hund, den skal altså have hvis den skal præmieres, skal den have mindst et slip i parsø. Så man kan ikke bare have en hund, som går i enkelt sø eller solosø. En hund, der stiksøger, der er ikke ændret noget som helst på det. Det er en lidt kedelig situation, hvor hunden den søger frem, men de fleste dommer, de ønsker jo, at den hund, der ligger et ordentligt sø bagved, at den også får en fair chance. Og så kan vi så afvikle situationen, når vi kommer op til den første, eller den, der er søgt frem i terrænet. Energi og jagtlyst er en anden disciplin, vi ser på, og jagtlyst, det betyder, eller en god jagtlyst, det er, at hunden den af sig selv har lyst til at løbe i terrænet. Og man kan sige, så trækker vi altså ned i karakteren, hvis føreren simpelthen er nødt til enten at løbe med hunden, eller fløjte på den for at få den til at komme i gang. Vi ser på sliptid, og vi ser på terræn og temperatur på dagen. Altså er det en dag, hvor der er rigtig vanvittigt varmt i starten af september, jamen, så skal hunden ikke nødvendigvis igennem så lang slip. Det kan også være her i den her kolde periode, vi lige har gået igennem. Jamen er der ekstremt koldt, så skal hunden selvfølgelig heller ikke løbe så lang tid og udsættes for kulden. Så har vi en definition på stilen, som også er en af de ting, vi kigger på. Og der siger vi, at en fortrinlig stil, det er en elegant galop med hovedet, der passer der til, med halebevægelser og en stående stram stand. Og derfor har vi så fået ind, jamen der kan jo være nogle arter af racer, som simpelthen har ændringer til det. Og det bliver altså skrevet ind i et tillæg til de her regler bagefter. Liggende stand er som regel, eller er uønsket, men igen kunne der være nogle arter, hvor man skriver, at det ikke betyder noget. Vi får se, hvad der dukker op, når vi skal igennem dem. En fortrinlig stil, den giver den allerhøjeste karakter 4. Og det er jo dejligt, men der er ikke ret mange hunde, der lever op til det. Så mange hunde, også når vi ser på skrevne markprøvekritikker, de får bedømmelsen, at de går i en smuk stil. Og det siger vi, det er altså også nok til at få den højeste karakter med. Det kan være lidt lavere, så får man karakter 3 eller acceptabel 2. Men stilen den har ikke den helt store betydning for de kontinentale hunde. Her er til gengæld noget, vi lægger vægt på. Vi skal have fundet noget mildt, når vi er på jagt, og det samme gælder, når vi er på jagtprøve. Så vi bedømmer hundens evne til at finde vildtet, og det er alt vildt, vi ønsker fundet.
Og så siger vi igen, at hvis hunden den forbigår fasan, age og høne eller skovsnæppe, så falder, eller så kan der gives fradrag i karakteren. Og det kommer jo an på, hvor oplagt chancen er. Mens hvis den forbigår andet jagtbar vildt, så skal den ikke dømmes ned på det. Altså er der en hare, der trykker, og hunden den ikke overhovedet tegner for den, og haren bagefter letter, jamen så må vi bare sige, at den mærkede den ikke, og derfor så skal den have en streg. Så det er ikke med til at trække det samlede gennemsnit ned. En ting er at finde vildtet. Noget andet det er at få det udnyttet. Altså at få en jagtbar situation. Og det bedømmer vi også. Altså hvor god er den til at finde vildtet og opnå stand for det. Og det er effektiviteten. Det er at finde vildtet og bagefter opnå stand for det. Og det vi specielt er glade for, det er jo, hvis det er en fasan, agerhøne eller en skovsnæb, eller hvis de begynder at smutte, at så følge op på det. Og det kan også være efterstanden, altså under en avance. Og hvis den ikke har haft chance for fasan, agerhøne eller skovsnæb, så vil den få en streg, medmindre den har haft stand for andet vildt. Og der skriver vi så også i vores skema, hvad slags vildt den har været for i det enkelte slip. Og derfor, når vi lægger så stor vægt på det, så betyder det jo også noget, hvis ikke den udnytter det vildt, den finder, altså fasan, agerhøne, skovsnæppe, og derfor trækker det altså ned. Mens det ikke gør det, hvis ikke den udnytter hare og rev og gråand og hvad pokker det ellers måtte være. Og gentagende stande uden påvisning af vildt, det er det, vi kalder en tom stand. Altså har den det mange gange, så kan vi også godt trække ned på det. Og her står det så, forbigåelse af øvrig jagtbar vildt, lastes ikke hunden. Så om standen, der siger vi, at den skal selv tage stand. Og den må ikke hjælpes ved at blive fløjtet eller kommanderet til at stå. Og en hund, som tager stand på synet, det oplever vi ofte om foråret, at der for eksempel er svaner eller gæst på markerne, og der er en hund, der tager stand på det. Det tæller altså ikke som stand i den forstand for os. Igen, den liggende stand er uønsket og trækker ned, men ikke nødvendigvis præmienedsættende. Så har vi rejsningen, og det er stort set som det var før, at når føreren giver kommandoen, så skal hunden gå frem. Og vi ønsker, at hunden den går frem med det samme, og at den klarer det uden, at føreren den griber ind. Omvendt så siger vi 3 i avancering. Det kan være en hund, der skal have mange kommandoer, eller føreren, der råber, eller klapper i hænderne, og træder i jorden, eller løber op til hunden, enten for at presse den frem, eller for at få vildtet til at lette. Det skal være karakternedsættende, og måske endda diskvalificerende. Præcis rejsning burde jo kan lade sig gøre i åbent terræn, mens for eksempel i skrubber og i roer, jamen der kan vildt altså godt ligge et andet sted, hvor færden har flyttet sig lidt. Vi har altså også nogle gange, eller nogle situationer, hvor vildtet det flygter, altså hunden står i stand, og vildtet benytter chancen til at stikke af. Og hvis hunden den ellers bliver stående stille, og ikke det er den, der rejser vildtet uden tilladelse, jamen så er det jo en positiv situation. Den er jagtbar, og vi vil på jagt skyde vildtet. Og vi kan skyde i luften, eller vi kan, hvis ikke vi når at gøre det med det samme, så beder man hundeføreren om at sætte hunden af. Altså beder hunden om at sætte fri ved siden af, eller dække hunden af, og så skyder vi
Ikke direkte hen over den, men vi skyder op i luften, det er det, vi mener. Og hvis ellers den er rolig, jamen så kan den tildeles en anden præmie. Hvis ellers den lever op til alle de andre ting, der er krav til en anden præmie. Viser den så senere rejsning, så er det jo sådan, at nu har den vist rejsning, og dermed så kan den tildele en første præmie, hvis ellers den lever op til alle de kriterier, der er til en første præmie. Og der er noget vildt, der ikke når at flygte, når hunden den går frem. Og det vil hunden så typisk tage i munden, og forhåbentlig bringe det til føreren. På samme måde som før, så skyder vi. Og da vi her snakker åben klasse, så er der jo ikke krav om, at der skal kastes vildt eller noget som helst andet. Vi skal bare skyde og se, at den ikke stikker af. Her gøres det igen klart, at føreren skal altid holde sig bag ved hunden og må ikke røre ved den. Det står også andre steder i reglerne her. Ro i opflugt, skud og bortløb. Før hed det bare ro i opflugt og skud. Men nu er der bortløb med, fordi at vi altså også bedømmer for eksempel en hare, hvordan hunden opfører sig der. Så når vildtet løber væk, eller flyver eller løber væk, så skal hunden forholde sig rolig. Og som før, så kan det jo påvirkes af, hvor hårdt hunden den går til vildtet. Altså en knaldhård avance i høj fart, det tager altså lidt tid, inden hunden kommer fuldstændig i ro. Og i brugsklasse, der kan vi se en af de tilføjelser, der er. Jamen hvis hunden knaldrapporterer i brugsklasse, så kan den højst opnå en anden præmie. Og der kan den altså ikke forbedre den sidenhen, uanset hvor mange gode situationer den har. Der er mulighed for at få ekstra point for ting, der normalt ikke rigtig tæller med. Men hvis hunden den sekunderer for makkerens stand, så er det godt. Og det giver man karakterer for. Og der er det sådan, at hvis hunden den gør det af sig selv, så er det bedre, end hvis føreren siger, at den skal stå. Og en hund, der går foran makkerstand, den ligesom før, så er den færdig for dagen, uden præmie. Vi må ikke gå foran stående makker. Vi kan igen få rapportering. Det kan være det vildt, man tog i rejsningen før, eller det kan være vildt, som hunden den finder på marken eller på terrænet. Det kunne være en fasan, der var blevet påkørt, som ligger ude i nærheden af vejkanten, eller en hare, som er løbet ind på marken. Og hvis den ellers finder det og tager det af sig selv, jamen så afleverer det til føreren, så er det rigtig godt. Og så kan vi give karakterer for rapporteringen her. I brugsklasse gælder uændret, at hunden den skal jo selvfølgelig bringe det vildt, vi får skudt. Det skal afleveres til førerens hånd, og det er jo defineret, ligesom det er i vores rapporteringsregler nu, at der er ingen krav om, at hunden den skal sidde ned og aflevere vildtet. Det skal bare afleveres til førerens hånd. Så føreren bestemmer selv, i det her tilfælde, om hunden den skal sidde, eller om den bare skal komme hen, stå foran føreren, og man siger, giv slip, eller lus, og man får vildtet i hånden. Men det er ikke hunden, der selv bestemmer, om den spytter det ud i hånden på føreren. Så det er de samme krav som på rapporteringsprøven. Skyder vi forbi i brugsklasse, så er det ligesom før, at det kan også ske, at vi kan afgive skuddet, fordi at der er en cyklist eller noget andet, der kommer tæt på, eller og kommer til at skyde ind over et hus. Jamen så venter vi lige til der er mulighed for at gøre det på ordentlig vis. Men umiddelbart i sammenhæng med den situation, hvor det er sket i, mens hunden stadigvæk er lidt varm ovenpå situationen. På brugsklasse skal vi selvfølgelig have rapporteringsvildt med. Det er fasan, agerhøne eller skovsnæb.
Respekt, når der er kontakt til vildt. Lad os prøve at se. Vi forlanger respekt for vildt og husdyr. Og her skriver vi, det er respekt, der vises uden tilknytning til en jagtbar situation. Her tænker man på, for eksempel, at hunden er i slip. Makkerhunden kan have stødt en fasan, som flyver hen over vores hund. Så skal den ikke begynde at løbe efter det vildt. Husdyr skal den under alle omstændigheder respektere. Det vil sige, at vi vil ikke have hunde, som går efter kat. Vi vil ikke have hunde, som begynder at jage rundt med kreaturer på marken eller heste. Det skal vi kunne styre. Og igen er det sådan, at spontan respekt det er bedre end noget, der er forlangt af føreren. Men hvis føreren den forlanger respekt, altså for eksempel ved fløjten, hvis der flyver en fasan over, eller en hare, der løber væk, jamen så skal hunden selvfølgelig adlyde. Og så bliver det også bedømt, og man får karakterer for det. Hunden bedømmes også for letførlighed og samarbejde. Og det vi ønsker at se, det er en hund, der kan føres uden høje kommandoer eller fløjtsignaler. Det kan være ved armbevægelser. Det kan være ved føreren, den drejer sig og går den ene vej, og bagefter drejer og går den anden vej. Så at hunden gør det ved at holde god kontakt med føreren. Og samarbejde, det er så også noget, vi bedømmer. Og det er jo hunden, der af sig selv har lyst til at holde sig i nærheden til fører og søge kontakt, altså kom forbi. Lydighed bedømmes. Og lydighed, det er, at hunden den gør dens evne og vilje til at gøre det, som føreren ønsker af den. I løbet af dagen, så kommer vi frem til, at hunden den er færdigbedømt. Og som der står her, dommeren vil tilstræbe, at en hund den får mulighed for at vise, hvad den kan præstere. Men der kommer et tidspunkt, hvor den er færdigbedømt. Og det er, når hunden ikke kan opnå en præmiering, for eksempel, eller den ikke kan forbedre sin præmiegrad, uanset hvad den senere præsterer. Hvis vi tager det, vi så lige før, om at en hund, der knaldrapporterer i brugsklasse, jamen så kan den jo ikke blive bedre end en anden præmie. Og hvis den allerede står kvalitetsmæssigt til en anden præmie, så vil vi være der, hvor vi kan sige, så er du færdigbedømt, hvis ellers den har været ude i 2 slip, men det kommer vi tilbage til senere. En hund, der er fuldstændig færdigbedømt, altså for eksempel en hund, der i første slip, første minut, har prallet efter en hare. Den kan jo ikke opnå en præmiering. Men der står her, at afprøvningen kan fortsætte, hvis der er tid til det. Dog maksimalt 20 minutters afprøvning. Og det er jo simpelthen fordi, at vi ønsker at give alle hunde en så god, man kan sige, vi ønsker at kunne give point over hele skalaen. Og det der sker, det er jo, at hvis hunden den allerede er løbet væk efter 1 minut, så er der stort set ikke noget som helst, vi har bedømt. Men hvis der er tid til det, og det er dommeren, der afgør det, og der skal selvfølgelig også være terræn til det, jamen så kan hunden komme ud i et par slip mere, og man har mulighed for at se, jamen, hvordan er den sø anlagt, og er den lydig, bortset måske lige fra den første situation, og vi har mulighed for at give den lidt karakter på forskellige områder. Så kommer vi til sidst frem til en præmiering, og som vi har sagt til hinanden, det der gav præmie i gamle dage, altså på en markprøve, det burde sådan set også være det, der gav præmie her på de nye jagtprøver. Og det har vi bestræbt os på, at det burde være nogenlunde logisk og sammenhængeligt. Så hver fag, altså det vi har set på heroppe, respekt, lydighed, er tildelt et fagtal. Og det fagtal, det kan være fra 1 til 5.
alt efter hvor stor vægt vi synes, det skal have. Så det ganger vi så med den karakter, og det var de karakterer, vi så op ovenfor. Det kunne være streg, det svarer til et 0, eller der er ingen karakterer. Det kan være fra 0 til 4, hvor det forhåbentlig det meste af det ligger i skalaen sådan 3 til 4 stykker. Og så ganger man det her fagtal med karakteren, og så tæller man sammen for dem alle sammen, hvad det giver af point. Og så kan vi så se, om det kan blive en første, anden eller tredje præmie, eller vi desværre i dag ingen præmie har til hunden eller føreren. Lad os prøve at se. En lille ændring er i åben klasse og brugsklasse, som før, stadigvæk 2 slip. Et slip af cirka 20 minutters varighed, men det kan også være cirka 35 minutter alt i alt. Og det kunne så ske, at de 3 slip, at det var 3 slip i stedet for. Og der vil det jo så sige, at 10 og 15, det burde være nok til at vise det. Man kan også være ude i 4 slip, hvor under 10 minutter i hver slip, eller cirka 10 minutter i hver slip, jamen så lever man op til de 35 minutter alt i alt. Det er en lille lempelse, vil jeg sige, men det giver god mening. Nogle dage er det jo simpelthen sådan, at vi kan ikke slippe hunden i 20 minutter. Den her varme septemberdag, der vil det være helt urimeligt, at den skal ud og vise det, hvis vinden står stille og sådan noget. Lad os så prøve at se. Vi skal se den på åbent terræn. Og det vil sige, at vi kan ikke gå i blomsterbrak hele dagen. Der skal også være mulighed for, at hunden kan vise sin stil. Så vi kan se også, hvordan den søger mod vinden. Så det ønsker vi altså at se på hundene. Ganske som før, men det er også nævnt nu. Som før er det sådan, at en ung hund, den kan stadigvæk få først præmie, hvis vildte flygter. Altså den behøves ikke at vise rejsning. Altså hvis den står i stand og vildte flygter, så kan en ung hund tildeles først præmie, mens en åben klassehund eller brugsklassehund kun kan få en anden præmie. Medmindre de sidenhen har muligheden for en situation med rejsning i. Og nogle hund skal også have været afprøvet mindst 2 slip. Ja, første, anden og tredje præmie. Vi kommer frem til, hvordan det ser ud. Lad os se. Hunden skal afvikles parvis eller i solosø. Vi kan undtagelsesvis afprøve hunden i en anden rækkefølge end anført i kataloget. Det er en frihed, vi har. Og man behøver ikke at begrunde hvorfor. Lad os prøve at se. Et hver halsbånd, som kan have en dressurmæssig effekt, kan dommeren bede om at få aftaget. Det kunne man også forud. Hunden må gerne bære et dækken, et markeringsdækken. Noget nyt er også, at ved situationer under uoverskuelige forhold, så kan dommeren anvende en uvildig observatør. Det er noget, dommeren bestemmer. Men vi kunne jo stå med en hund, som har stand lige foran et bredt hegn. Og så har dommeren ikke en kinemands chance for at se, hvad der kommer op på den anden side. Om der overhovedet kommer noget op. Der er mulighed for at sende en troværdig person over på den anden side. Det begrænser selvfølgelig dommerens mulighed, at det skal være en troværdig person. Men det er en mulighed, vi har, og det er jo muligheden for at... Altså, vi kan gå på terræner, hvor det vil være så synd, ikke en hund, der er gået så godt, at det vil være synd ikke at udnytte situationen. Så absolut en god ting, synes vi også. Lad os prøve at se. Dommerens afgørelse er endelig og inappellabel, medmindre prøvereglerne ikke er overholdt. Vi giver en kort kritik, og
Der er ikke lagt op til som før, hvor man gav en kort kritik efter første slip, og når dagen var slut, at man så gav en lang kritik, og så bagefter gik hjem og skrev den lange kritik ind. Der er tænkt på, at vi ganske kort summerer, hvad vi har set efter første slip, og efter prøven er slut, at vi lige siger, at det her, det var vi vældig godt tilfreds med, og vi mener, at det her, det kan holde til en første præmie, eller der var mangler i søgets bredde, eller et eller andet. Men det er mere en overordnet kritik på de lidt svage punkter. Hvornår skal vi så stoppe afprøvningen? Ja, eller vi skal yderligere stoppe afprøvningen, står der her. Altså hvis en hund er aggressiv, enten i slip eller i line, altså den går til angreb, det kan være ved at bide anden hund, mens den er i line, det kan også være, mens den er fri, så skal dommeren altså skrive, at hunden bliver stoppet, eller diskvalificeret på grund af aggressivitet, og hunden er færdig for dagen. Og en fører må heller ikke afstraffe sin hund under prøven. På samme måde skal der skrives på listen, at hunden den er diskvalificeret på grund af afstraffelse, og det skal også indberettes til DKK. Resten af de ting, der er nævnt her, mangel på jagtlyst og sådan nogle ting, er en tro kopi af det, der stod i de gode gamle fælles markprøveregler. Ja. Så kommer vi til det helt nye, og det er bedømmelsesskemaet, som man får, når dommeren bruger det løbende under prøven til ligesom at bedømme hunden, men det bliver så, når dagen er slut, ført over på et skema, som udleveres til hundeføreren, efter prøven er afsluttet. Men man fortæller for hver slip, hvad slags terræn var vi ude i. Vi kunne have været ude på eng, vi kunne have været på mose, vi kunne have været i skov, eller skrub, eller noget andet. Hvor lang tid var det ude i? Hvad vildt har vi set? Hvad var hundens reaktion på skud, hvis den har haft stand? Var den OK, eller var hunden ræd? Har hunden været i solosø, for ligesom at holde styr på, at den har været i parsø også? Lad os så prøve at se her. Vi har i boksen markeret med gult de ting, hvor der kræves nogle minimumspoint for at få en første, anden og tredje præmie. Med hvidt er nogle områder, hvor man kan få point, men der ikke stilles krav til, hvor høje de skal være. Så om søget, der siger vi, at det er fagtallet af 4, og den kan få en karakter fra 0 til 4. 4 er i top. Og vi kan se her, for at få en første præmie, så skal man sådan set have 3 point i karakter, eller 3 i karakterer. Man skal have et 2-tal for at komme på en anden præmie, og bare et 1-tal for at få en tredje præmie. Men de krav gælder jo hele vejen nedover, så får hunden 3 her, og får sine 12 point hjem, og den får 2 hernede, og så kun får 8 point, jamen så betyder det altså, at hunden den her kvalitetsmæssigt kun lever op til en anden præmie, og dermed kan det maks blive en anden præmie på dagen. Sådan skal det forstås. Her, effektiviteten, den skal altså være helt i top med 4. Det vil sige, at vi vil have stand for fasan, agerhøn og skovsnip. Eller rettere sagt, jo, hunden skal tage stand for den. Og for at få en præmie, så skal hunden jo altså tage stand for vildtet. Og det er jo uanset hvilken præmie man skal have, der skal den jo i stand. Men den behøves kun at vise rejsen til en første præmie. Man kan godt få en anden præmie, hvor vildtet er flygtet uden hunden er skyld i det. Og det samme gælder selvfølgelig tredje præmien.
For at forvirre alle sammen, så står der hernede, og også heroppe, 2 forskellige ting. Det er med grønt, og det er simpelthen fordi, det gælder for ungdomsklassen. En ung hund skal ikke vise rejsning, men den skal vise stand. En ung hund behøves heller ikke at vise ro i opflugt, skud og bortløb. Den må faktisk godt løbe efter vildtet, og stadigvæk kan få en førstpræmie. Sekundering, hvis hunden viser det, kan man få point for det. Og apportering, det var det, vi snakker om, spontan apportering, eller hvis den tager vildt i rejsningen, jamen så kan man få point for det også. Tillægspoint, om I vil kalde det. Men til gengæld i brugsklasse, der stiller vi jo krav om, at der bliver apporteret, og det skal være en apportering lige efter bogen. Respekt kan man få lidt point for, og letfølelighed og samarbejde, det ønsker vi altså også til på et vist niveau, for at vi giver point for det, eller præmiering for det. Og det samme gælder lydigheden. Hernede står så, man ganger fagtallet med karaktererne, det gør man for alle sammen, og så tæller man sammen hernede. Så her er så en boks, hvis nu vi er i åben klasse, så skal hunden have 105 point, når vi er færdige, for at få en førstpræmie, eller 71 point minimum, eller 59 point for at få en anden eller tredje præmie. Men den skal samtidig også leve op til de her minimums krav. Det minder en lille bitte smule om fuldbrugsprøvernes måde at gøre det på. Og hernede krydser vi af, om hunden den er for eksempel usikker eller lidt urolig. De fleste vil jo nok være herovre omkring rolig eller selvsikker. Det er der i hvert fald de fleste hunde, der befinder sig her, når vi ser den. Lad os lige prøve at se. Jeg har prøvet herover at lave sådan et bedømmelsesskema til jagtprøve. Og hvis man fylder ud med 3 i point, det her det er åben klasse, som et eksempel, så kommer man langt. Så hvis hunden den får 3 i søg, 3 i energi, og den er i stand til at finde noget vildt. Den skal have 4 for at få en førstpræmie, det prøver vi at taste ind. Det er faktisk det eneste sted, vi stiller krav om et 4-tal. Den tager en fin stand. Den rejser tilpas villigt og præcist, og den er tilpas rolig. Den er nogenlunde letfølelig og til at samarbejde med, og den er nogenlunde lydig. Så er vi faktisk frem på at få 105 point. Og alle kasserne herover, hvor vi stiller krav til førstpræmie, er også opfyldt. Så det betyder, at hunden den kan få en førstpræmie. Så med 3 kommer man langt, men effektiviteten, der skal den altså have fuld hus. Og effektiviteten, vi prøver lige at kigge på det igen. Det er altså, når den finder vildt, så er det hundens evne til at opnå en jagtbar situation. Altså, finde det jagtbare vildt og opnå stand for det. Altså at sætte det. Og dem vi lægger allermest vægt på, det er fasan, agerhøne og skovsnæb. Så hvis den her for eksempel kun har 2 i søg, så altså det er en hund, der ikke går altså med hensyn også til racestandarden, der ikke går tilstrækkeligt stort for eksempel, eller den vender bagud med vinden, den er ikke velskolet.
Og den kan finde nok så meget vildt. Men den er måske heller ikke samtidig effektiv. Det vil den typisk ikke være. Jamen så begynder det lige pludselig at trække ned. 8, her er den til en anden præmie. Her med 10-tallet, der er den til en tredje præmie. Og det vil sige næsten uanset hvor høj pointen har. Da den kun har et kvalitet til en tredje præmie på effektivitet, så bliver det en tredje præmie på dagen. Lad os lige prøve at se. En sidste ting. Spørgsmål foregår via chat eller ræk hånden op. Og jeg har haft alt sammen er selvfølgelig muted. Men jeg kan vist sgu ærligt talt ikke, hvordan jeg får slået det fra igen. Så der er gerne en, der må skrive i chatten, hvordan jeg lige får slået alt sammen til. Så vi kan få spørgsmål igennem fra alt sammen. Jeg kan selvfølgelig også starte med at se, hvad der er i chatten. Så værsgo. Jakob, lad os prøve at se, om vi kan få dig på. Det ser ud til, hvis man bare trykker på mikrofonen, så kan man selv slå den fra. Det er fint. Det var godt. Tak. Det var ikke et spørgsmål, Jakob. Det var et de nemme. Det var det, jeg havde, ja. Tak. Jamen altså. Jeg ved, der sidder nogle af de folk, jeg har jo deltaget i udvalget, som har skrevet de her regler. Der sidder folk her, som har hørt på mig, som måske har nogle kommentarer. Det var fantastisk, hvis det er så nemt at forklare. Det er jo et spørgsmål om, vi forstår det, eller fanger det. Ja, og der har jeg faktisk også den sidste ting. Det er jo faktisk her. Det er jo, at I skal altså afsted med jeres hund, og så få prøvet reglerne i virkeligheden. Det er den bedste måde at få styret sin nysgerrighed på. Og det var sådan set i hvert fald min tanke til afsluttende kommentarer. Men lad os høre ikke om ikke der er alle spørgsmål. Lidt flere spørgsmål eventuelt. De kommer nu. De kommer nu. Ja, der er en chat her. Lad os se. Der bliver spurgt her. Vil der altid blive givet en præmieringsgrad ved prøvens afslutning? Det er der. Det bør der, ja. Dommeren vil altid kunne sige, at din præstation i dag, det var til en tredje præmie, eller til en anden præmie, eller en første præmie. Og så det er ikke altid. Det er trods alt et regnearbejde, men så får man senere at vide, hvor mange point der er givet i de forskellige discipliner. Lad os prøve at se. Sonja Bielefeldt fra Norge siger, forstod det rigtigt, at hvis jeg melder Siva til, den bliver 3 i august på markprøve den 21. marts, så må jeg vælge hende til som i ungdomsklasse. Det er rigtigt. Det er korrekt. Og Per Bermann siger, det var et godt spørgsmål, Per.
Det er sådan, at i den kontinentale side, så dømmes ungdomsklasse, åben klasse og brugsklasse efter de her regler. Men vinderklasse er ikke ændret. Det bliver så det næste, vi kommer til at tage fat på. Men vi er lidt forpustet i øjeblikket. Vi har indført den nye jagtprøve her. Og vi har arbejdet hårdt med at få indført avlsprøverne, altså den danske en-til-en oversættelse af de tyske regler. Og vi er i gang med at lave en ny struktur for SJD, så vi synes sådan set, at vi her og nu lige har nok at kigge på. Men vinderprøven dømmes efter de gamle regler. Og så spørger Hanne Bro, hvordan dømmes der ved opfløj bortløb, hvis hunden respekterer selv kontra fløjte stop? Ja, altså man kan sige, at det er, altså, hvis hunden gør det helt af sig selv, så giver det jo det bedste indtryk. Hvis man er nødt til at fløjte, og hunden den adlyder fløjten, får man selvfølgelig også en tilpas høj karakter. Det kunne for eksempel være forskellen på 4 og 3. Men hvis ikke hunden den adlyder fløjten, eller der skal fløjtes flere gange, kommanderes flere gange, så kan det jo godt ske, at man kommer ned på et 2-tal. Eller i værste fald løber hunden efter. Og så snakker vi altså noget, der betyder ingen præmie for dagen. Ulrik. Jamen, jeg bider mærke i, at spontan respekt for flygtende vildt, hårdvildt, lad os sige en hare, vægter højere, end at hunden fløjte stik. Kan du sætte på ord på det? Fordi nu er det jo en jagtprøve, og de fleste af os, vi vil jo nok gerne, at vores hunde forfølger hårdvildt på en almindelig jagt. Og nu skal vi så... Altså, der ligger selvfølgelig nogle tanker bag det. Ja, du kan sige, det er jo egentlig den samme formulering, vi har inden for det, der hedder sekundering. Sludderrøven. Jo, det er sekundering. Ja. Og hvis nu vi tager sekundering først, du kan sige, en hund, som af sig selv går ind og sekunderer på stående marker, der får vi jo færre fejl på, eller hvad du vil kalde det. Det er jo ikke altid, føreren kan se en hund op over en bakketop, for eksempel. Så hvis hunden, den af sig selv, går ind og sekunderer, og dermed stopper en dårlig situation, så det er jo meget mere effektivt, end at hundeføreren skal til at fløjte den, eller kalde på den, eller gøre noget andet for at stoppe den. Der kan det være gået galt, hvis den for eksempel lige er kommet op over en bakketop. Og det er egentlig den samme tankegang, vi har med respekten. At hvis hunden gør det af sig selv, så er det jo bedre, end føreren skal til at forlange det. Men igen kan det være forskel på et 4-tal og et 3-tal. Det kan også være forskellen på et 4-tal og et 2-tal. Det kommer an på, du kan sige, hvor ekstremt det er. Ja. Ja, men det giver jo selvfølgelig mening i åbent terræn, kan man sige, men jeg studser bare lige over det, fordi at vi jo på for eksempel avlsprøverne jo, jeg ved godt, der skal vi ikke gå efter synlig vildt, det er jo på spor, men på en jagt, der vil vi jo som regel gerne have dem til at halse efter hårdvildt. Ja, jeg forstår dig, så glimrende, ja. Men ja, vi kan sige, at de to prøver er ikke en til en sammenlignelige. Det er de bare ikke.
Det er forskellige ting, Ja. vi er ude at bedømme der. Modtaget. Yes. Jamen, det er da helt fantastisk, det her. Jeg er så glad for, at hvis det kunne lade sig gøre at komme igennem sådan noget her på cirka en times tid. Det vil jo også gøre, at når jeg engang gemmer den her udsendelse, at det så er nemmere for folk at komme igennem det her, se det selv, hvis det tager en time i stedet for, at det tager 2 timer. Så det er jeg jo rigtig glad for. Vi giver den lige et minut mere til et spørgsmål eller 2. Ellers så padler jeg lige lidt, fordi i den her tid, der er der blevet aflyst mange af de prøver, lokale markprøver. Vi var altså det er jo som foregået på den måde, at dommerne har fået uddannelse i det her. Ganske på samme måde som her, hvor vi er gået reglerne igennem. Og ideen var så, at dommerne skulle ud på de lokale markprøver og spare med hinanden 2 og 2 for at blive bedre i reglerne. Man bliver som regel bedre, når man kommer til at snakke om, hvad man har oplevet hver især, og bliver dygtigere til at bedømme situationerne. Så de sidste par weekenders aflysninger, det er lidt sand på vores vej. Men der kommer flere prøver forhåbentlig her sidst på måneden. Og så går vi så i gang på de rigtige prøver med at dømme efter de her regler, så godt vi nu engang kan. Og det kan også godt ske, at der kommer flere dommere derud for simpelthen at træne. Altså, vi har en dommer, der går op foran, og der går måske 2 dommere nede bagved og sparer med hinanden. Så tag det som en oplevelse, og vi skal simpelthen vi dommere være bedre til at dømme efter de nye regler. Og det er en måde at komme ud og gøre det på. Og så spørg på livet løs, når I møder nogle dommer eller andre, hvorfor der bliver dømt på den og den måde. Så bliver man skarpere til at formulere sig, og I forstår også reglerne bedre. Så det er kun et spørgsmål om at gribe chancen og spørge. Lad os prøve at se, Gabriela Reif, du spørger, jeg så kommer fra Sverige. Behøver vi have gjort spor, vand, prøve for at deltage i unghundklasse, åben og vinderklasse? Nej, Gabriela, det er sådan i Danmark, at der har vi ikke regler om apportprøve i unghundklasse og i åben klasse, mens vi har det i vinderklasse, ganske som I har. Så det er i vinderklasse 1, at I vil have krav om det. Og også hvis I ønsker at stille på vores brugsklasse i Danmark. Og så synes jeg, at der var en, der rakte hånden op lige før. Hvem var det? Jamen, hej Per, det var mig, men du svarede sådan set på mit spørgsmål angående dommerne med det der træning på de lokale markprøver. Ja. Så jeg fik svar på det. Det var godt. Det var godt. Men vildtet har det hurtigt i øjeblikket. Jeg kan godt forstå, at der er nogle prøver, der bliver aflyst. Ja. Yes. Godt. Ja, jeg tror, du har et hængeparti også med hende. Hun spørger jo om, hvis hunden er meget lydig på fløjten, vil det stadig tælle mindre? Det tror jeg ikke, hun har fået svar på. Jeg vil sige, det er en marginal. Altså, vi snakker måske 4 kontra 3. Og igen kommer det jo ind på den. Altså, hvis man er ekstremt hurtig, så... Altså, hvis dommeren ser det, eller slår rolle, hvis hundeføreren ser med det samme, at der er en har, der stikker af, man fløjter på hunden, og den reagerer med det samme, jamen, så kan jeg jo ikke se nogen grund til overhovedet at skulle dømme den ned på det. Så i nogle situationer vil det være 4-4, og i nogle vil det være måske 4-3. Godt. Det er fint, Hanne. Tak. Ja. Men så vil jeg sige tak for i aften. I har været nem. Kom ud og få prøvet det her i virkeligheden. Det er vores nye virkelighed. Og det er en god måde at komme ud og få styret sin nysgerrighed på.
Og under alle omstændigheder, så er det altid rart at komme afsted med hunden og komme ud og møde nogle hundetosser. Og hvis I har spørgsmål, jamen så... ja, nu har jeg jo set, hvor jeg findes inde på Facebook. Så kan I jo skrive en messenger, eller I kan skrive på min e-mail. Og så må vi prøve at afklare de problemer, der eventuelt måtte være. Men jeg vil helst ikke komme til dommer over nogle andre situationer, jeg oplever nogle dommer, der er ude at dømme jer. Men jeg vil gerne høre om det, fordi det kan være jeres oplevelse, men det er jo ikke nødvendigvis det samme, dommeren ser. Det er jo også det, vi oplever, at man kan sige, at dommeren står tæt på en situation, hundefolket står noget længere væk, og vinklerne er ikke helt det samme. Så derfor også er det ikke altid det samme, vi oplever. Og vi kan kun dømme det, vi oplever som dommere. Så vi gør det så godt vi kan. Kan vi tillade os at sige tak for i aften, eller er der flere spørgsmål? Jamen, så vil jeg sige tak for i aften. Tak for i aften og for en god gennemgang. Tak selv.